IVK er for alle, for alle aldersgrupper, og det bruges faktisk overalt i verden. Overalt arbejder man på at kunne finde sine egne behov, for eksempel ved hjælp af sådan nogle behovskort. Og når man arbejder med unge mennesker, med voksne, så kan man have mange behovskort. Læreren skal også kunne finde sine behov. For det er med det her lidt ligesom med matematikken, at det kan være svært at undervise i matematik, hvis man ikke selv forstår det. Og sådan er det også her, det kan være svært at hjælpe børn og unge med deres behov og håndtere deres vrede, hvis man ikke forstår sin egen behov og vrede. Og det kan være svært at hjælpe dem med at finde indre ro, hvis man ikke selv kan finde ro. Jeg møder Mohammed ude på gangen, og han er helt vildt vred. Så jeg spørger ham faktisk, Mohammed, vi har sådan et lille rum her, han har aldrig været med hernede. Har du lyst til at gå med herned og snakke stille og roligt med mig? Det ville han gerne. Han går i hvert fald med, kan man sige. Altså, det startede sådan med, at efter det hele, det skete, efter jeg havde været vred, så trækte Mona mig herind, og så havde hun lært noget til, altså ved sit kursus. Og så brød hun det med mig, hvor at jeg skulle vælge nogle af de her ord, og så altså dem, som passede til det, hvor jeg var vred, og hvad jeg havde brug for, da jeg var vred. Vi går hen sammen og siger, det her det lyder nok mærkeligt, Mohammed, men når man er så vred, når man er så vred, som du er lige nu, så handler det faktisk ikke om mig eller andre. Det handler om dig. Det handler om, at der er noget på spil ind i dig. Det handler faktisk om, at du har nogle behov, der slet ikke er opfyldt lige nu. Og så kan jeg sådan mærke sådan en helt anden lytten fra Mohammed, og han begynder at kigge på de her behov. Og så siger jeg, ja, der er nogle af de her behov, du ikke fik opfyldt, lige før, da du var så vred. Og så valgte jeg en af de her ord, og det ene ord, det var retfærdighed. Og retfærdighed, den valgte jeg, fordi at det, der skete med mig, det var, at jeg blev slået, og så slog jeg igen. Men da jeg blev slået, der skete der ikke noget ved det, men da jeg så slog, så skete der noget ved det. Så fik jeg skæld ud. Og det var lidt derfor, jeg blev vred. Jeg kan godt blive rigtig, rigtig vred. Altså, jeg har faktisk ret eksplosiv temperament. Og den vrede bliver jeg jo nødt til at have kontrol over, specielt når jeg er på mit arbejde. Og det her, det har givet mig en forståelse af mig selv, om at når jeg kan mærke, at jeg begynder at blive vred over et eller andet, så er jeg da helt bevidst om, at det handler om noget inde i mig selv. Nu er der nogle fordomme, der begynder at hamre igennem hovedet. Der er nogle behov, jeg ikke får opfyldt. Så hvordan kan jeg komme ud af den her situation, så jeg ikke lader vreden styre mig, men at det er mig, der styrer mine følelser og behov ind i dag i stedet for. Hun tager det meget roligt, og hun hører på mig, når jeg snakker til hende. Hun forstyrrer mig ikke bare sådan, at hun begynder med at råbe og skrige af mig, og fordi jeg har gjort noget dumt. Hun sidder sammen med mig, og så snakker vi om tingene stille og roligt. Og det er det, der er godt. Og så finder vi en løsning til sidst. Og så falder jeg også til ro. Og han har aldrig været hernede, og vi har aldrig snakket sammen på den her måde. Og der går lige ganske kort tid. Og så tager han. Det var retfærdighed, Mona. Jeg følte sådan en... Jeg oplevede sådan en uretfærdighed. Okay, så du oplevede ikke retfærdighed? Nej. Og var der andre behov, du heller ikke fik tilfredsstillet eller fik opfyldt? Kigger lidt mere, og så siger han, respekt. Okay, så sætter jeg faktisk de to behov op på tavlen eller op på væggen, og vi snakker lidt mere ud for dem. Hvad skulle der så til, for at du ligesom kunne få de her behov opfyldt? Ja, det vidste han ikke rigtigt. Så må jeg gætte lidt ind i det. Jamen, det måtte jeg godt. Hvis der nu var blevet lyttet lidt mere til dig, hvordan tror du så, det havde været? Ja, han havde vildt brug for at blive lyttet til. Jeg synes, det er gået fint nok siden. Der har ikke været noget siden. Det er gået rigtig godt efter den snak med Mona. Altså, hun har lært meget, og jeg har lært meget. Så jeg har brug for noget omsorg? Nej, det mente han ikke. Men så alligevel lidt længere hen, så kommer vi tilbage til noget med faktisk at tage sig lidt af Mohammed også. Og derfor, så anden gang jeg gætter ind i det, siger, har du brug for noget omsorg? Ja, det havde han faktisk også. Han havde faktisk brug for at rigtig meget at blive mødt af nogle voksne, som ville lytte til ham, som ville støtte og hjælpe ham.
Når han har været i nogle situationer, hvor han har lavet en adfærd, som vi ikke er tilfreds med. Men så hvis han bare bliver anklaget ind i den, så bliver han rigtig, rigtig vred. Så han vil gerne mødes i noget forståelse og noget respekt, så han føler, at der kan ske noget retfærdighed. Det Mona, hun har hjulpet mig med, det er der mange andre, der kan få hjælp med. Og det synes jeg, alle lærere skal begynde på, sådan i stedet for at råbe og skrige og begynde med at skælde ud, når de ikke ved, hvad der er sket. Så tag det roligt og tag begge børn til side og snak med dem stille og roligt. Og så kan de få forklaret, hvad der er sket fra begge sider. Stille og roligt. Det er en gave ind i det, fordi at jeg har det temperament, jeg har. At jeg kan sige til mig selv, hey, nu må du lige stoppe op, Mona, fordi det kan godt ske, at du et eller andet sted synes, det er rigtig dumt, det de andre gør. Men det er inde i dig selv, det foregår. Så det må du tage ansvar for. At det, der foregår inde i dig selv. Så rent sådan, altså privat, men professionelt også jo, altså kollegialt, er det jo, vil det jo også være et andet møde med kollegaer fremover. Fordi hvis jeg bliver irriteret over et eller andet, så ved jeg godt, det er noget, det er jo noget inde i mig selv, som jeg lige må ind og analysere lidt på. Jeg må lige ind og finde, hvad er det for nogle behov, der er på spil her. Og når jeg så først har fundet dem, så kan det jo være, det er rigtig vigtigt for mig. Så må jeg holde fast i det. Og forsøge så på en ordentlig måde jo at få de behov opfyldt. Og det kunne også være, at jeg fandt ud af, at nå, var det bare det. Jamen, så er det ikke så vigtigt for mig, at det bliver på den måde her. Så det har givet en indsigt i mig selv.